快乐到底属于哪个年代？七零八零九零还是划时代？翻开历史课本，答案就算自己找也会找不到，背也会背不好。我的天哪，哭啊！啊，出去了，我就出去运动。klokken 9:00 er 4:11. Og jeg er lige vågnet efter en rimelig vild bytur, kan man sige det samme. Det der sker her fredag morgen er, at en af mine gode venner ved navn William, han spørger mig i bussen om, hvordan jeg har lyst til at komme med ud og drikke lidt. Så siger jeg så, ja selvfølgelig, det vil jeg rigtig gerne. Det er så sammen med resten af hans afdeling i Koloplast. Ja, det er noget, kineserne i hele tiden går meget op i, at man skal arbejde hårdt om dagen. Så skal man give den maks gas om aftenen. Grunden til, at man skal give den maks gas, det er fordi, når man er fuld, så viser man jo sin ærlige side. Det betyder, at det gælder egentlig, hvis det er, at vi skal blive gode venner med kineser. Det letteste du kan gøre, der ikke der hammerfuld med ham. Og det har jeg egentlig meget stor respekt for. Fordi jeg synes, noget af det, jeg virkelig godt kan lide ved kineserne, og ved de egentlig langt de fleste medarbejdere, hvis ikke alle på Koloplast, det er, at de kan arbejde mega seriøst om dagen. Og at de virkelig, virkelig får udrettet nogle resultater. Virkelig, virkelig tager sig sammen. Og om aftenen formår de stadigvæk at have det skide sjovt. Hold kæft, hvor er det sejt. Nå, anyways. Jamen, vi skal i byen, og jeg tænkte sådan lidt, så kunne altid lidt beskrive det lidt for jer. Men jeg har egentlig tænkt mig at vise mig nogle videoklip til jer, i stedet for, hvad sker i løbet af aftenen. Og for egentlig at huske aftenen bedre, har jeg fået noget inspiration af drengene fra Sunny Beach, som kører på TV3 lige nu. Og de har jo sådan en vlog, som de skriver på, hvad der sker i løbet af hele aftenen. Det samme har jeg gjort. Så tusind tak. Drengene fra sommer i Sunny Beach. Så det der sker i løbet af aftenen, det er som følger. For eksempel, det første jeg har oplevet, det var 17:45. Der sidder jeg i bussen og taler med William om, hvad der skal ske i aften. Hello William! Hello! Hello, how are you doing? Very, very good. Oh, that's nice. Yeah. So what do you think about the movie I showed you? I think it is like, I don't think it from the real world, the real scenes that happen in Denmark. We never have this kind of body. No, the girls will not take off their clothes. Maybe the boys, yeah, take off clothes. Last time, when we take the topless, the boys and then the girls run away. We try to catch them. All of them run away. And we even, there are only one girl left. She didn't know it because she was like choosing the songs, and then we get her. Shelly is a small girl, and we threw Shelly onto the roof, and just threw and go very very crazy. maybe later I could show some pictures. Yeah, of course. Yeah, maybe after some Beijing, everything will be possible in China. Yeah, yeah. Pijo, Baijo. Yeah, all of the right one. So, Pijo and Baijo is vodka stuff like that, rice wine and beers. Yeah. So we are going to a party now, and after first we're going to restaurant, then we're going to party. Yeah. And have some Pijo called Baijo. Yeah. Okay, we will record later. Okay. Bye bye. Bye.